disse år bliver mange boliger renoveret. Når et boligselskab skal i gang med en renovering og dermed være bygherre, er det vigtigt at være opmærksom på en række ting. Mogens Aasgaard er projektchef i Kuben Management. Han har en række erfaringer med, hvordan boligselskaber kan arbejde målrettet med håndteringen af bygherreansvaret. Jeg blev for 3,5 år siden ansat i Slagelse Boligselskab, fordi ledelsen i Slagelse Boligselskab ville være synlig. Men den beslutning betød også, at jeg deltog i samtlige møder, og jeg var med til sikkerhedsgennemgangen sammen med de lokale bestyrelser, der er i de afdelinger, som fik genført de her opgaver. Og det er jo en klar synlighed, at man går rundt på pladsen og sikrer, at forholdene er i orden. Det betyder også, at der er en bedre forståelse imellem beboerne, entreprenøren og rådgiverne omkring sikkerhedsforholdene. Når et boligselskab gennemfører en stor renoveringsopgave, vil det være en god idé altid at starte projektet med nogle events, nogle workshops, hvor man involverer alle de parter, som skal igennem byggesagen og forklare, hvilke udfordringer der rent faktisk er. Det kræver også, at man afsætter ressourcer og midler til at gennemgå de her ting. Og herunder selvfølgelig også drøft, hvordan er sikkerhedsforholdene, når man så går i gang med sådan en sag. Flere mener, at tidlig involvering af entreprenøren kan være vigtig. Det er helt sikkert, at man skal have entreprenøren med meget tidligt og være med til at færdiggøre tegningerne, så vi får et byggbart projekt på byggepladsen. Et eksempel på involvering kunne være, at man, når man projekterer, sidder og arbejder med nogle vinduer, som har nogle størrelser, som gør, at de ikke er til at løfte. Og der burde man så drøfte, hvordan man får løftet de her vinduer på plads med enten kran eller andre hjælpemidler. En vigtig ting at kontrollere som bygherren, det er, at ens rådgiver gennemfører den nødvendige kvalitetssikring og granskning af de projekter, som rådgiverne sidder og projekterer. Det kan eksempelvis ske ved, at rådgiveren laver en ekstern undersøgelse eller evaluering, kvalitetssikring af projektmaterialet, inden det bliver sendt ud i udbud. I byggeprojekter skal bygherres rådgiver og de projekterende sikre, at arbejdet kan udføres uden risiko for ulykker og skader. Vores rådgiver i dag er jo akademisk uddannet stort set. Alt for få har den praktiske uddannelse og erfaring fra byggepladsen. Og derfor er det vanskeligere at se, hvordan man skal få disse rådgivere til at lave en effektiv arbejdsmiljøplan. Når et boligselskab skal i gang med en større helhedsplan, så skal man overveje præcis, hvordan man vil have den nødvendige organisation for at gennemføre opgaven. Herunder selvfølgelig også sikre et ordentligt arbejdsmiljø. Så man skal sikre sig, at enten har man kompetencerne in-house, eller også så skal man kontakte en rådgiver på det her område, en bygherrerådgiver, som kan arbejde med de her ting. Bygherrer kan sikre et godt arbejdsmiljø i renoveringsprojekter, når han involverer entreprenørerne så tidligt som muligt, bruger rådgivere med relevant arbejdsmiljøviden, opbygger en organisation med de rette kompetencer, og er synlig på møder og på byggepladser. Ved bygherrens synlighed giver det anledning til, at rådgiverne og entreprenøren føler, at man har et samarbejde om at løse opgaven. Og det betyder, at jo mere bygherren er synlig, jo mere vil problemløsningen også blive løst løbende, frem for at de bliver ophobet. Og synligheden gør også, at der selvfølgelig er et eller andet form for pres ved, at bygherren er til stede. Det kan jo ikke undgås. Og at man ligesom sikrer, at det, man har købt og betalt, at man også får den ydelse. Og det gælder både i projekteringen og i gennemførelsen.